Hej bloggen. Hej, hej Idas blog. Godmorgen bloggen. Nu er vi lige vågnet. Hej bloggen. Okay, hej bloggen. Hej bloggen. Hej bloggen. Hej bloggen. Hej bloggen. Hej bloggen. Bloggen. Det er lort. Det er lort. Hej bloggen. Hej bloggen. Hvad så bloggen? Hej bloggen. Hej bloggen. Hej bloggen. Tak bloggen. Vi ses. Vi er lige på vej til festival. Vi var ved at gå kolde, og så var der en rigtig sød mand, der spurgte, om vi ville have en sækkevogn. Og så sagde vi ja. Men vi skulle ikke have Mads mobil som forsikring på, at vi kom tilbage. Hold tiden på at lave det hjælp. Mix. Det var noget bøndemix. Ej, det lugter put. Der er hår i. Hvis vi hører Jilly, er det ret hyggeligt. Skål. Pissegodt til at bruge. Men folk har syge hovedet. Og de slås og har knive og stikker ned og alt muligt fedt. Nå, nu kan jeg fornærme. Hey, Mr. Patrick! Jeg jumpede, jeg hopper over. Nej. Jeg kunne med ham. Jeg kom. Okay. Jeg er bare mindre. Jeg er fucking stiv, mand. Hvad hedder ham den anden? Kasserman? Vi skubber til mig. Dag, i dag så har vi så et lille slåskamp kørende. Ja, vi er på vej til Nick & Jay koncert. Vi stod for bros, da vi sidst. Nå, vi er godt kørende, godt flyvende. Og Sara er flyvende. Hun er lige her. Og Ida, hun er stiv. Og vi er alle sammen stiv, og vi har en ellers en rigtig sjov. Og Ebbe, han er endnu mere stiv. Jeg vil kigge lige. Vi elsker i det engelske. Åh, for helvede. Får lige sådan en postejmad igen. Hvad er der skulle ske? Det er ikke der, du skulle skære, for helvede. Det er sgu da fucking godt scoret, der. Ja, og så hele vejen hen. Ærligt, det er dumt, det der. Stop, jeg kan godt komme ind, Stop! Men du bliver nødt til. Ja, fuck, hvad skete der? Nej, Andreas, ud! Jeg skal lort. Ud! Jeg håber, du får dårlig sex. Ja, dårlig sex og runder en sex. Magien, den er væk. Ja, det er rigtig træls af det. Hvad kan du? Vi drikker på rej! Og vi er egentlig ready to go to bed now. Vi får lige en late night snack. Vi har lige flækket teltet op. Det er da godt nok virkelig mærkeligt, hva' venner? Ja. Hallo, jeg tror også, jeg skal tisse inden. Boing, boing. Og hun bliver ved, og hun bliver ved, og hun... Nu er vi lige vågnet. Skulle du bare træde og spørge. De vil ikke sige, at nej, for de står der på dig. Og det her, det er så var dansk, som vi kan. Mus eller navnet, det er godt at se jer, I har været savnet. Man kunne ikke ønske sig bedre publikum. Jeg følte glæden, da jeg gik ud til det rum. Vi kender den, at vi er ven, og vi står derovre.
Med det der. Det er ikke ordentligt. Fuck, hvor skal jeg tisse, Stine? Vil du sige noget, Mikke Ulle? Nej, jeg tager mig lige nums. Livet er langt, lykken er kort, sat i hjertet, nat og give det bort. Jeg vil gå resten af livet med min resten barfødder. Og livet er godt med barfødder. Jeg må beskytte gilder i bed. Dine mange sjove dyr. Men i grønne leje finder vi to veje. Uden at hyre hvem tyr. Okay. Hvor er det klap. Hvor er det fucking klap til dig. Hvor er legit klap til dig? Lukas, det er fint, det er fint. Okay, vi er færdige. Jelling er fedt.